Hele ideen med den åbne skole, det er jo, at vi sætter fokus på at få bevægelse og fællesskaber ind i skoledagen. Og skal det lykkes, så er det vigtigt, at vi har fokus på foreningslivet og har en gensidig forståelse mellem skolerne og foreningslivet. Hvad skal der til for at åbne op? Hvad skal der til for at samarbejde? Der kan jo være stor forskel på de frivillige og de professionelle, og nogle gange så er det vigtigt, at man sidder sammen over for hinanden og får nogle værktøjer i forhold til at finde ud af, hvad skal der til for, at man kan spille sammen på allerbedst måde. I sidste ende, så skal det her kursus jo komme alle eleverne til gavn, for det handler om, at børnene de skal ud og have nogle oplevelser, de skal ud og røre sig og være endnu sundere i deres hverdag, og bevægelsen skal bringes ind i skolen. Skole- og foreningssamarbejdet rummer rigtig mange gode ting, både for foreningsliv og for skoler. Deltagerne på kurset i dag, de kommer helt sikkert hjem med en del inspiration til, hvordan de kan forberede et samarbejde med en skole. De kommer også hjem med nogle refleksioner omkring, hvordan de gør tingene nu, og hvilke potentiale der er for fremtiden. Derudover så får de indblik i, hvad det vil sige at være skole og arbejde med de rammer, som skolen har herunder årsplanlægning, herunder den målstyrede undervisning og herunder en forståelse for den brede folkeskolegruppe, også dem, som ikke selv har valgt at gå til idræt. Efter at være med på kurset her på den åbne skole, så føler jeg, at jeg er bedre klædt på til at kunne tage nogle forskellige aldersgrupper og undervise i netop min sportsgren og få skabt noget motivation til lidt forskellige aldersgrupper og kunne tage nogle aldersgrupper, som jeg ikke normalt har taget før. Jeg føler mig helt klart bedre til at samarbejde med skoler, eftersom at jeg nu har en forståelse for, hvad man skal tænke over, specielt igen i de forskellige aldersgrupper. Så det gør, at jeg har lidt mere at gå på mod i forhold til at så måske tage nogle andre klasser end det, jeg har prøvet før.